Hej, mit navn er Sofie Halkær. Jeg kommer fra Human Universe, og jeg har besluttet mig for, at jeg her på den her video vil fortælle lidt om Transformational Leadership-programmet, som jo egentlig er en af mine små babyer, som jeg har drømt om længe at lancere. Og nu tror jeg endelig på, at ledere her i Danmark er parat til det. Så jeg sidder og jubler, og jeg sidder og glæder mig. Så nogle af de spørgsmål, der er blevet stillet til mig om, hvorfor er det egentlig, at det her Transformational Leadership Program er relevant, og er det overhovedet noget for mig? Så har jeg ofte svaret, det er for dig, som er en modig leder, dig som ved, at det du gør, skaber præcedens for, hvad dine medarbejdere gør. Og du er faktisk optaget af at sprede masser af gode ringe i vandet. Du er også villig til at arbejde med dit eget mindset. Du er villig til at give slip på nogle af de antagelser og bevisninger, som går og driller, måske ved du det ikke, men som går og driller dig i hverdagen. Du er også villig til at begynde at lytte til andre stemmer inde i dig, end den, der er optaget af at være i kontrol. Den, der er optaget af at styre slagets gang. Og blive mere optaget af, hvad er det egentlig, der er bæredygtig adfærd. Vi ved jo, at medarbejdere går hjem efter en hverdag, og de går hjem og sætter direkte aftryk i deres familier. De slæber også aftryk fra familien med ind i den hverdag, de har i en organisation. Så hvordan sørensen er det, vi får skabt en, jeg vil sige, en mere sund, en mere bæredygtig cyklus for alt det, vi gør? Både om det handler om forandringer, som vi skal skabe i den dagligdag, vi er en del af som ledere, eller også den drift som, og de resultater, som vi ønsker at skabe ud fra den, de KPI'er, der nu er sat i vores organisation. Jeg tror på, at Transformational Leadership-modulerne, som vi har designet her, kan gøre en stor forskel. Og det tror jeg på, fordi jeg har set det igennem de sidste 10 år, hvor jeg har arbejdet individuelt med ledere, men også arbejdet med grupper af ledere i forskellige organisationer. Jeg glæder mig rigtig meget til at invitere dig med ombord, hvor vi får ledere fra forskellige organisationer, ledere på forskellige niveauer. Det, der er til fælles, det er, at det er ledere, der tror på, at ved at vende egen adfærd, kan de også sætte positivt aftryk og gøre det nemmere for medarbejdere at være med til at skabe en succes i den organisation, de er en del af. Vi ses.